Goddag og velkommen til Lydavisen for perioden mandag den 25. november til søndag den 1. december 2019. Der bliver læst højt fra Vestegnen Sydkysten og Sydkysten Weekend. Oplæst af Mie Lyskov Jensen. Kommunal Information. Kulturium Bibliotek. Girafklubben. Den store nisseprøve lørdag den 30. november kl. 11 og kl. 13 i Kultur og Musikteater. Tag ungerne i alderen 4-10 år med til en sjov, interaktiv og hyggelig juleforestilling, proppet med skønne julesange. Gratis for medlemmer af Girafklubben. Medlemsbilletter skal købes i Kultur im. Musikteater. Andre billetter kan også købes på ticketmaster.dk. Juledekorationer lørdag den 30. november kl. 12 til 14.30. kommer og lav din egen juledekoration på Børnebiblioteket. For børn fra 4 år, børn under 7 år, ifølge med en voksen. Gratis, barmed op. Fællesang og samtale. Tre mandag den 2., 9. og 16. december kl. 10 til 11.30. Vi synger vinter- og julesange og taler om det, vi synger. Det kræver ingen forudsætninger at deltage. Gratis billet bestilles via arrangementet den anden i 12. på ishøjbib.dk. En tilmelding dækker alle tre gange. Ops, begrænsede pladser. Samtale på dansk. Tirsdag den 3. december kl. 15 til 16.30. Har du brug for øvelse i dansk gennem samtale, eller har du lyst til at være frivillig og hjælpe andre med at blive bedre til dansk? Alle er velkomne, og tilmelding er ikke nødvendig. Læs mere på ishøjbib.dk Borgerrådgivning Onsdag den 4. december kl. 16 til 16.30 Har du fået en afgørelse på en sag, som du ikke forstår, eller du ikke er enig i, så kan du få hjælp af kommunens borgerrådgiver Inge Mellemgård. Ingen tidsbestilling, gratis adgang. Læsevejledning. For hjælp og inspiration til gode læsevaner for dit barn. Torsdag den 5. december kl. 16 til 18. Hver torsdag kan du få fif og idéer hos læsekonsulent Rikke Mylendorf, som kan hjælpe dig med at finde bøger med den helt rigtige sværhedsgrad til dit barn. Gratis adgang. Udstilling i december. På biblioteket er vi vilde med jul, hvilket du nok vil fornemme på juleudstillingen og på biblioteket. Fornyelse af kort til havfruen. Fornyelse og køb af adgangskort til havfruen foregår via Ishøj Svømmehals hjemmeside www.ishøjsvømmehal.dk under fanen Booking. Fornyelse af eksisterende medlemskaber sker fra den 1. december 2019 kl. 8 til 5. januar 2020 kl. 16. Køb af nyt medlemskab for Ishøjborgere sker fra den 6. januar 2020 kl. 8 til 21. januar 2020 kl. 16. Køb af nyt medlemskab for alle sker fra den 22. januar 2020 kl. 8.30. Dødsannoncer. Min elskede hustru, vores kære mor, svigermor og mormor, Ulla Rose Christensen. 8. juni 1942, 17. november 2019. Familien. Bisættelsen har fundet sted. Vores elskede mand, far, svigerfar, morfar og oldefar. Leif Nielsen. 8. april 1937. Er sovet ind den 14. november 2019. På familiens vegne. Else, Pia og Jeanette. Bisættelsen finder sted i stillhed. hvor kære Karen Marie Bus døde den 18. november 2019. Familien. Bisættelsen har fundet sted. Vores kære mand og farfar Per Mathisen, 14. august 1939, 20. november 2019, er sået ind. To flittige hænder gik i stå. Et kærligt hjerte er holdt op med at slå. Irene og Miki. Bisættelsen finder sted i Mosede Kirke, tirsdag den 3. december kl. 12. Min kære hustru, Eileen Joyce Dadsvæl. 13. januar 1943. 23. november 2019. Et sidste farvel til min elskede, som tabte den heroiske kamp mod kraften. Bent. Bisættelsen finder sted fra Solrød Kirke tirsdag den 10. december kl. 14. I stedet for eventuelle blomster, var det elines ønske, at man betænker kraftens bekæmpelse, registrering 3001, konto 0001155. Mærk Eileen Joyce Dalsville. Artikler. Vuggestue eller dagpleje? Her er prisforskellene på Vestegnen. Vuggestue eller dagpleje? Det valg står mange småbørnsforældre over for, når barslen nærmer sig sin afslutning, og arbejdslivet igen kalder. Men hvis man udelukkende kigger på prisen, hvor skal man så sende sit barn hen for at få den mindste udgift? I tre af otte kommuner på Vestegnen er vuggestue det billigste alternativ. Det gælder i Brøndby, Hvidovre og Greve Kommune. I førstnævnte kommune sparer man hele 385 kroner på at sende sit barn i vuggestue frem for dagpleje. I Hvidovre og Greve er det henholdsvis 118 og 205 kroner billigere. I Glostrup, Albertslund, Rødovre, Vallensbæk og Ishøj er det derimod billigere at vælge dagplejen. I Ishøj er det dog sølle 70 kroner, man sparer på det valg, hvorimod det i Glostrup giver en besparelse på hele 448 kroner. Glostrup og Ishøj er derimod de kommuner, hvor et valg mellem de to pasningstilbud kan mærkes mest og mindst på pengepunkten. På landsplan er det ifølge Sparen Nord, som har kigget på priserne, der er det billigste alternativ. Gennemsnitsprisen for en dagplejeplads er godt 2.696 kroner om måneden, mens en vuggestueplads koster 2.972 kroner. Kommuner går sammen i kampen mod trafikstøj. Ishøjvaldensbæk. I et nyligt afsendt brev til Folketingets transport- og boligudvalg samt transportminister Benny Engelbrecht stiller otte Vestegnskommuner nu skarpt på problemet med stigende trafikstøj. Kommunerne efterspørger konkrete strategier og handleplaner, der skal tage højde for, at antallet af danskere, som føler sig generet af trafikstøj, er fordoblet siden 2002. I brevet lyder det blandt andet, Indsatsen mod trafikstøj i Danmark har for længe været drænet for midler og vilje til handling. Vores borgere har brug for handling nu, og derfor ser Albertslund, Brøndby, Gladsaxe, Glostrup, Hvidovre, Ishøj, Vallensbæk og Køge kommuner meget positivt på, at regeringen nu har meldt ud, at der vil blive afsat midler til støjbekæmpelse i forbindelse med en ny infrastrukturplan i 2020, skriver de otte borgmestre i brevet. Støj giver sundhedsproblemer. Her i understreger de videre med baggrund i en WHO-rapport, World Health Organization, fra 2018, at trafikstøj er EU's andet største miljøproblem. I rapporten belyses det blandt andet, hvordan trafikstøj beviseligt kan medføre visse krafttyper, hjertekarsygdomme, diabetes og fedme. WHO opfordrede det til at skærpe grænseværdierne for støjbelastning. En anbefaling, som Danmark endnu ikke har taget stilling til. Opfordringen for os skal derfor lyde, at Folketinget vedtager en national trafikstøjsstrategi, skriver borgmesterne i brevet og fortsætter samt at I sætter tilstrækkelig penge af til støjreducerende tiltag langs statens eksisterende veje og jernbaner, at I prioriterer indsatsen mod trafikstøj, hvor problemerne er størst, og at I går i dialog med kommunerne om, hvilke tiltag som bedst kan iværksættes for at reducere trafikstøjsbelastningen, lyder det fra borgmestrene. Klar til at samarbejde. Med særlig viden om de lokale forhold er de otte kommuner mere end klar på et tæt samarbejde med staten for at løse de fælles problemer. Kommunerne har i midlertid allerede søsat en række tiltag, som man kan bygge ovenpå, fremhæver borgmestrene. Vi er otte kommuner, som er aktivt involveret i et både regionalt og lokalt samarbejde, hvor trafikstøj og løsninger på problemet har været på dagsordenen. Det omfatter igangsættelse af projektet Silent City med deltagelse af en lang række private partnere og Region Hovedstaden. Kommunerne har i den sammenhæng sat gang i flere spændende demonstrationsprojekter. Test af støjabsorberende autoværk, nye cirkulære støjskærme, vejomlægningsprojekter, hastighedsnedsættelser, støjmålinger og kommunale støjpuljer. Men vi er samtidig meget bevidste om, at sådanne tiltag ikke kan stå alene. Det skal følges op af store, ambitiøse tiltag på landsplan, skriver borgmesterne, der alle håber på et tættere samarbejde med Folketinget om fremtidens løsninger på støjproblematikken. Brevet til transport- og boligudvalget og transportministeren er blevet til via kommunernes samarbejde i Gate 21, det før omtalte projekt Silent City. Second Line Jazzband i Kulturium. Europas mest populære traditionelle jazzband, det svenske Second Line Jazzband, Band, kommer til Kulturium Ishøj den 1. december kl. 13. Second Line Jazz Band fra Jødeborg startede deres karriere allerede tilbage i 1989, og på det tidspunkt var de fleste af bandets medlemmer teenagers. Der er i dag stadig fire af bandets oprindelige seks medlemmer tilbage. Bandet har hurtigt etableret sig som et af Europas mest populære traditionelle jazzbands og har spillet på de fleste klubber, festivaler og har medvirket i både tv- og radioudsendelser i land som Danmark, Finland, Norge, Tyskland, Holland, England, Skotland og selvfølgelig i Sverige. Second Line Jazz Band har gjort sig kendt som et fantastisk liveband. band, hvilken må skyldes den enorme glæde og intensitet, de spiller og møder publikum med. Bandet krydder deres musik med blues og gospel og en energi, som man sjældent forbinder med den traditionelle jazz. Peter Viskende i godt selskab. Peter Viskende Trio giver koncert i Kultur og Musikteater den 29. november kl. 20. Han har fundet tilbage til magien ved det gode selskab i musikkens verden. De gode år i Malurt og Big Fat Snake var, som Peter Viskende selv beskriver dem, præget af sammenhold og en fælles forståelse, hvor alle trak i samme retning og alle stolede på hinanden. Den magi har han genskabt på sin nyeste udgivelse, Godt Selskab. Dengang opstod der en helt særlig god magi og utrolig gode sange, forklarer den 64-årige legendariske gitarrist Peter Viskende om sin genfundne glæde ved den sociale del af det at spille musik. Praktisk og effektiv. Efter otte år med trommesamlinger og anden moderne studieteknik uden andre levende instrumenter, har Peter Viskende lagt stilen op. Jeg har haft stor glæde af at spille min musik kun i samarbejde med tekniker og musiker Steffen van Nord. Praktisk og effektivt, uden for meget sved på panden. Det har gjort det muligt at komme meget tæt på sangsagens kerne og lyd, men sangenes sjæl har af og til været svær at finde, siger Peter Viskinde. Koncerten rummer viskende sange fra før og nu, såsom Savner en som dig, No Place Like in Heaven, Hele vejen hjem og mange flere. Publikum får mulighed for at komme tæt på sangene og historierne bag, og sløret bliver løftet for de kreative processer og viskenes liv som tekstforfatter, maler, komponist og ikke mindst igangsætter i musikkens og maleriets verden. Du kan som koncertgæst også opleve nogle af Peters malerier, som bliver vist frem i salen denne aften. Billetter til koncerten koster 180 kroner, og 160 kroner for medlemmer af Kulturium. Billetterne købes i billetsalget hos Kulturium Musikteater eller på ticketmaster.dk-ikc. Nikki Bille færdig i Ishøj FC. Den tidligere landsholdsspiller og professionelle fodboldspiller, Nicky Billes karriere i Ishøj FC er slut. Hans chance for at rette op på sin kulsejlende fodboldkarriere i Ishøj FC ender dags dato. Det oplyser Ishøj FC på sin Facebook-side. Vi har dags dato, 20. november. Valg at ophøre af samarbejdet med Nicky Bille på grund af manglende stabilitet, skriver klubben på sin Facebook-side. Nicky Bille kom til klubben efter en masse ballade, hvor han blandt andet blev skudt i armen med et havlgevær og fik en dom for at true cyklister med en luftpistol, vold mod en dørmand, trusler mod en sygeplejerske og besiddelse af kokain. Han blev idømt 4 måneders ubetinget fængsel, en dom, hvor han ankede to af forholdene til landsretten. I juli i år tilbød Ishøj FC, at han kunne komme i gang igen på klubbens Danmarksseriehold. Holdets sportschef Murat Kytyk forklarede dengang dagbladet, hvorfor. Jeg kender Nicky gennem andre, og vi har snakket sammen gennem noget tid. I bund og grund handler det om at få ham tilbage på fodboldbanen. At få genskabt hans karriere. Ja, der har været sager, men han er en god dreng, og fortid er fortid. Jeg skal kun bruge ham i fremtiden, sagde Murat Kytyk dengang. Men allerede i september kom det frem, at han ikke dukkede op til træningerne i klubben. Og nu tager klubben konsekvensen. Dog uden at smække døren fuldstændig i. Hvis Nicky fremadrettet kan skabe stabilt fremmøde træningsmæssigt, tager jeg selvfølgelig gerne en snak med ham skriver sportsdirektøren på klubbens Facebook-side, inden han ønsker ham god vind. Nicky Bille har spillet i en lang række klubber i mange forskellige lande og i Danmark. Hans professionelle karriere har blandt andet taget ham forbi frem Regina i Italien, Nordsjælland, Villarreal, Elche og Rayo Vallecano i Spanien, Rosenborg i Norge, Evian i Frankrig, Esbjerg, Læg på snanden i Polen, Pannoniengang i Grækenland, Lyngby og altså senest Ishøj FC. Lav en juledekoration. Kom forbi Kulturium og lav din egen juledekoration på børnebiblioteket. Børn mellem 4 og 7 år kan i ifølge med en voksen lave en juledekoration. Man er velkommen til at medbringe nogle af sine egne ting, og ellers vil der være mulighed for at pynte med græn og andre dekorationsmaterialer. Vi hjælper også gerne med tips og idéer. Arrangementet er gratis. Man kan bare møde op på lørdag den 30. november på Kulturium Ishøj Bibliotek fra kl. 12 til 14.30. Ny hundeskov er nu klar. De firebenede borgere i Ishøj kan godt begynde at glæde sig. Nu åbner kommunen nemlig officielt et stort hundeluftningsområde, hvor menneskets bedste ven kan få lov til at løbe frit omkring uden snor. Vi holder meget af hunde, men vi har indtil nu ikke haft et stort grønt område, hvor vores hunde kunne løbe rundt og få vind i pelsen. Mange borgere har spurgt til muligheden for at etablere et særligt område til hundeluftning. "Og det får vi altså nu," siger Ole Bjørstorp, borgmester i Ishøj Kommune. Det nye hundeluftningsområde er placeret ved Ishøjs nye skov ved Ishøj Landsby, Landsbyskoven og er blevet beplantet med forskellige buske og træer. Her får hundeejere og menneskets bedste ven hele 28.000 kvadratmeter af sig på. Det svarer til omtrent fire fodboldbaner. Det er et stort og dejligt område, synes jeg. Hundene vil få masser af plads til at løbe på. Og vi har indhegnet området, så ejerne ikke behøver at være urolige for, at deres dyr eventuelt løber bort. Vi håber, at området vil levere masser af gode oplevelser for både hunde og ejere, siger Ole Bjørstorp. Ved hundeskoven vil der være et mindre parkeringsområde, så hundeejere fra hele kommunen kan køre dertil. Desuden vil der være opstillet affaldsstativer, holdere til hundeposer og et par borer og bænke. En del af området, hvor den nye hundeskov ligger, har tidligere været benyttet som parkeringsområde i forbindelse med det årlige krammermarked i Ishøj. Denne del af hundeskoven vil være omkranset af et midlertidigt hegn, som kan fjernes den ene weekend i august, hvor det traditionsrige krammermarked finder sted. Vi har haft en god dialog og et godt samarbejde med Lions, som står bag krammermarkedet, og er blevet enige om et midlertidigt hegn. Det er en konstruktiv løsning, som er til glæde for både hundelufter og krammermarkedets besøgende, siger Ole Bjørstorv. Fællesang og samtale. Fællesang og samtale er en ny måde at være sammen på. Og med sang, uanset om du i dit liv har sunget meget eller lidt, eller måske slet ikke, er du meget velkommen til at deltage i fællesang og samtale. Det er ikke kor-sang, og alle kan være med. Først og fremmest skal det være hyggeligt. Vi veksler mellem at synge og at tale sammen om det, vi synger. Hvilken stemning sætter sangen os i? Hvad betyder melodien? Hvilke minder forbinder vi med sangen? Hvad undrer vi os over? Hvad forstår vi hver især ved ordene og teksten? Alt hvad sangen får os til at tænke på eller føle, kan vi tale om. Vi synger vinter- og julesange, blandt andet Spurven sidder stum bag kvist, Den yndigste rose og Skyerne groner. Hver gang starter vi med lidt sangøvelser for at få gang i stemmen, og der vil også være tid til kaffe og en snak undervejs. Fællesang og samtale er et forløb på tre gange og foregår den 2., 9. og 16. december. Alle gange er det kl. 10 til 11.30. Det kræver ingen forudsætninger at deltage. Det er gratis at deltage, men der er begrænsede pladser. Billet bestilles på ishøjbib.dk arrangementer. Ops! En tilmelding dækker alle tre gange. Arrangementet finder sted på Kulturium Ishøj Bibliotek. Ishøj finder flere penge til handicappede børn. Fysisk handicappede børn får en ekstra håndsrækning, når Ishøj Kommune i næste budgetår giver flere penge til fysioterapeuter. Vi har afsat en pulje på 300.000 kroner for at mere træningen. Det svarer til en halv stilling, siger Merete Amdissen, formand for Social- og Sundhedsudvalget i Ishøj Kommune. Vi har kunnet se, at der har været stigende pres på fysioterapien, og det har været vigtigt at få afsat flere midler til fysioterapien for at styrke vedligeholdelsestræningen for børn med fysiske handicaps, fortæller hun. Forældre stillede krav. Marita Amdisen forklarer, at der eksempelvis kan være tale om børn med for korte scener, som ved hjælp af terapi og træning af fysioterapeuterne undgår operationer. Og hun nævner unge med spastiske lammelser, som kan have brug for fysioterapeuternes træning for at strække armene ud. Flere børn og unge er blevet visiteret til behandling gennem årene, men vi beholdt samme budget. Det har vi nu reageret på. Det er en forældregruppe, der har taget initiativ og taget sagen gennem Handicaprådet, som har taget den med videre ind i byrådet. Forældregruppen havde et legitimt behov, og vi har kunnet se, at der har været en øget henvisning, og behovet for øget bevilling har været der. Nogle gange er der nogen, der skal gøre opmærksom på problemet, og det gjorde forældregruppen, siger Merete Amdisen, som glæder sig over, at det har været muligt at finde pengene til de handicappede børn. Forældre har ofte en følelse af, at de kæmper mod systemet for at få de behandlinger, børnene har ret til. Der kunne vi godt tænke os, at de føler, at det er et samarbejde om at få de bedste livsbetingelser for deres børn, siger hun og håber, at den større bevilling kan hjælpe på problemet. Besparelser droppet. I det sparekatalog, som var lavet op til budgetforhandlingerne, var der på flere handicapområder lagt op til en hård omgang for handicapområdet. Der var lagt op til besparelser til børn med tale- og hørevanskeligheder, på en støttepædagog, på et specialområde og inden for voksenområdet til midlertidige botilbud. Men ingen af dem blev gennemført. Vi synes, vi skylder borgerne. Fordi selvom man er født med handicap, så har man ret til en værdig tilværelse. Vi forsøger at gøre det så godt vi kan med den økonomi, vi har. Det handler om værdighed og tryghed, selvom man er født med handicap, siger Mereta Amdisen. Hun fortæller, at alle kommuner oplever øget pres på handicapområdet, fordi flere bliver henvist, og folk er i systemerne i længere tid, fordi de lever længere. Det presser økonomien, fortæller Mereta Amdisen, som derfor er glad for at undgå besparelser og finde flere penge til de fysisk handicappede børn. 6. A er Ishøjs bedste cykelklasse. 6. A på Ishøj Skole har udmærket sig ved at være den klasse med flest cykeldage i en 14-dages kampagneperiode i begyndelsen af september. Ligesom klassen var den, hvor flest elever benyttede cykelhjelme. Torsdag fik klassen overragt 4.000 kroner af Vestegns Trafiksikkerhedsråd samt en vandrepokal og et sæt guldmedaljer fra Dansk Cyklistforbund. I Ishøj havde fem skoler deltaget med i alt 27 klasser. Og på trods af, at Ishøjs skole er den mindste, har klasser herfra alligevel vundet kampagnepræmierne tre ud af de sidste fire år. Præmien fra Trafiksikkerhedsrådet er i år hævet til 4.000 kroner, og tjekken blev overragt af borgmester Ole Bjørstorp. Hvad pengene skal bruges til, har klassen endnu ikke besluttet. Udover Ole Bjørstorps premiertale, hvor eleverne blev rost for at være så flinke til at cykle, holdt repræsentanten fra Cyklistforbundet i Ishøj, Arne Jakobsen, en tale, hvor H.C. Andersens slogan, at rejse er at leve, blev omformuleret til, at cykle er at leve. Hvilket er mere i overensstemmelse med tidens fokus på klima og CO2-slip. Cykling giver motion, er CO2-neutralt, og så giver det stor individuel frihed og uafhængighed i forhold til transport, til skole og fritidsinteresser. Præmieoverrækkelsen blev overværet af alle skolens klasser. Bilka fejrer Black Friday med fyrværkeri. Danskerne har lynhurtigt taget den amerikanske tradition Black Friday til sig. Og på trods af, at vi i Danmark ikke fejrer Thanksgiving, fejrer vi den udsalgsdag, som amerikanerne helt tilbage fra 1960'erne har holdt dagen efter taksigelserne. Black Friday har siden bredt sig til resten af verden, og i dag er det derfor ikke kun i USA, at det er en af de største shoppedage. Bilka fejrer, som rigtig mange butikker efterhånden gør, Black Friday hele døgnet igennem. Det gør de på deres netbutik og i de fysiske butikker, og samtidig vælger de at markere dagen med krudt gaver til børnene og fyrværkerishow. Vi vil gerne give kunderne noget ekstra på Black Friday. Derfor fejrer vi de gode tilbud med et kæmpe fyrværkerishow ude på Bilkas parkeringsplads. Børnene kan komme fra klokken 15 og møde Billy, som i dagens anledning har taget en masse små gaver med. Det bliver en festlig dag for både børn og voksne, siger Niki Stavgaard, eventansvarlig i Bilka. Ulven Billy står klar til at hilse på alle børn fra klokken 15 til 19. Han har taget en masse godter med til børnene, og denne dag deler han også sin helt egen julekalender ud. Klokken 19-20 uddeler Billy gratis knaldperler og beskyttelsesbriller til børnene, så de er klar til det store fyrværkeri-show. Fyrværkerishowet begynder kl. 20, og det bliver afviklet af en professionel fyrværker. Alle kunder i Ishøj og Greve kan derfor se frem til et stort fyrværkerishow. Efter fyrværkerishowet er der naturligvis stadig mulighed for at shoppe, da alle bilkabutikker holder åbent til midnat. Byrådet vil anlægge P-plads til firmabiler. Hvis du har en firmabil stående i indkørselen eller på P-pladsen foran din boligblok i Ishøj, så skal du formentlig vente dig til, at den skal stå på en speciel firmabilsparkering et sted i kommunen. Byrådet blev i forbindelse med 2020-budgettet enige om, at man skal have fjernet håndværkerbiler og varevogne fra boligområderne og villavejene. Helt konkret har byrådet afsat 500.000 kroner til at lave en indhegnet overvåget parkeringsplads et sted i kommunen, hvor firmabilerne kan holde. Formand for Teknik- og Bygningsudvalget i Ishøj Kommune, Paul Rikard Jørgensen, DF, fortæller, at problemet er, at folk både har en privatbil og en firmabil stående, og familier derfor sagtens kan have tre biler stående, hvilket fylder op på parkeringspladserne ved boligforeningerne, og det problem har kommunen nu afsat penge til at få løst. Vi forsøger at finde løsningen sammen med boligforeningerne. I boligselskaberne skal man i fremtiden ikke kunne køre hjem i sin varebil. Så bliver man henvist til pladsen. Det bliver under en vis form for betaling med videoovervågning, adgangskort osv. Under trykke forhold, siger udvalgsformanden, som understreger, at det specielt er de store firmabiler, der er problematiske. Varevognene hører ikke til i boligkomplekserne. De fylder for meget, og de skal ikke stå der, siger Poul Rikard Jørgensen afventer undersøgelse. Endnu er arbejdet med pladsen ikke gået i gang, da byrådet fortsat venter på resultatet af en undersøgelse af hele ishøj kommunes parkeringskapacitet. Og så skal man derefter finde det rigtige sted. Det er svært at finde en plads, der kan rumme varevognene, siger Paul Rickard Jørgensen. Han fortæller, at der kun skal være en plads i kommunen, hvor folk kan parkere firmabilerne. Hvordan det helt konkret kommer til at fungere, ved Paul Richard Jørgensen ikke helt endnu. Men planen er, at man indretter en plads med parkeringspladser, hvor folk så henter bilen inden arbejde og afleverer den igen efter arbejde. Folk efterspørger parkeringsmuligheder til deres firmabiler. Der er kæmpe behov for det, siger udvalgsformanden. Han understreger samtidig, at presset på parkeringspladserne fortsat vil være stort, og flere aktører arbejder på sagen. Problemet er meget stort. Boligselskabet AB55 er gået ind i kampen. De har etableret ekstra P-pladser. De har også store problemer med varebiler. Problemet bliver større i det øjeblik, vi får letbanen. Fordi så vil folk stille bilen og tage letbanen videre. Det er også fremadrettet, forklarer han. Indtil videre er der kun sat penge af til pladsen. Der er ingen tidsplan for, hvornår pladsen skal anlægges. Hermed sluttede lydavisen for denne gang på genhør.